Hurra! Jaffa har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Jaffa har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle stumme vil. Og hør nu her, hvordan vi stumme vil. Hey! Jaffa har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Jaffa har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Hey! Jaffa har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Jaffa har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle vil. Og hør nu her, hvordan vi råber vil. Hurra, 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 hurra. Hey! Nå, Jaffa, lige op og stå, så vi kan se, hvor stor du er. Stig, du skal sætte dig på din numse. Sæt dig på din numse. Nej, det er ikke dig, det er nu, det er Jaffa. Prøv at se, hvor stor man er, når man er 6 år. Er du sindssyg? Høj og stor. Er du klar til, at vi råber for dig? Jeg lover. Nej, nu er det ikke dig, nu er det Jaffa. Jeg holder den. Ja, nej, det er ikke dig, det er Jaffa. Det er der, det er Jaffa, så snakker vi ikke lige om dig nu. Er I klar til at råbe? Er du klar, Jaffa? Hurra! Og prøv at høre her, når nu de sidste gang, når vi råber højt, så bestemmer Jaffa, hvordan skal du gøre, når vi skal stoppe med at råbe? Nej, det er Jaffa, der bestemmer det. Sådan her. Okay, god, så skal vi holde godt øje med ham. Er I klar, så siger vi først. 1 år for Jaffa. Hurra! 2 år for Jaffa. Hurra! 3 år for Jaffa. Hurra! 4 år for Jaffa. Hurra! 5 år for Jaffa. Hurra! 6 år for Jaffa. Hurra! Husk at kigge fingeren. Ja. Hurtigt finger. Super hurtigt. Men hvorfor gjorde den det så hurtigt? Det var Jaffa, der bestemte det. Det var det simpelthen. Og Jaffa, vi har en gave til dig. Ja, Vidste du godt det? Jeg ved godt, det er en tegning. Stig, du tænkte dig at gave. Ja. Hvad er gave, Basia? Men hvad er gave? Sur tær. Helt om. Har en sur tær. Det var en tegning. Der ligger der 2 her. Jeg tror altså ikke, det er en tegning. Jeg tror, det er en flad bold. Nu må vi se. Måske er det en flad bold. Der var så lidt mere her. Der var ikke mere. Sådan, anden sammen med. En flad bold kan ikke være sådan. Tror I, det er en fodbold, der er pakket ind? Nej. Jeg tror bare, det er en tegning, fordi det er en. Jeg tror, det er en tegning. Jeg tror ikke, det er en tegning. Jeg tror bare, det er for men nej! Det kunne du kan bare det hele. En flad bold kan ikke være så flad. Ellers har jeg ikke engang. De er da helt vildt søde, alle de der bare tæer. Nej, det Jeg synes, det er bedre end jus. Hvorfor får han sure tæer til? Og de har vi også gavepapir ser ud lige for tiden. Det er de rare tæer, der er kommet på. Nej, Det er fordi, det snart er sommer, så går man rundt i bare tæer. Så kan man jo se, at det er sommertæer. Hvis du gør sådan her med dine fingre, så kan du åbne den her ret. Ja, så ja. Der tabte du gaven. Kan du huske, du sagde, det var meget nemt ikke at ramme den her? Du har ramt den her brystet. Jaffa, vis mig det. Vis mig det. Det brænder. Yes. Hvor er det flot. Pokémon. Det gør der nemlig. Det kan du lige se. Pokémon står der. Skal du bare vise mig? Det dufter frugtstang. Det er bagsiden, de bedst kan lide. Må jeg se billedet? Jaffa, må jeg se billedet? Vis. Sådan, så vi kan... Så skal
skal du kigge på Jeg din troede selv, det mor. var Kig nemt. på det her. Jamen, det var fordi, at det var Vis mig. Så hun kan blive, så kig så hun. Yes. Så er det her. Godt. Og prøv at se, så står der her om Jaffa. Der står, tillykke med fødselsdagen Jaffa, og så står der et sekstal. Hvorfor tror du, der er et sekstal? Fordi jeg er 6 år. Nej, nu spørger jeg Jaffa. Jeg er halvt op. Ja, det er rigtigt. Hvor er jeg fra henne? Ja, der. Ja, du er rigtig smart, og du er en Det er spejder. flot billede. Og der er jeg. Ja, det er du. Se, Alle er på. se, der er jeg. Se igen, Henrik, han er Gabriel. ikke på, men alle andre er på billedet. Se, Fordi han er jo gik ind i gruppen en gang. prøv lige at se til bilen. Prøv lige at se til bilen. Alle gør Hvorfor det. står du med hovedet vendt om? Det gør vi ikke. Jeg tror, der var en, der sagde noget, så kiggede han lige Jeg ud. til min mor, når vi Og den her, hvorfor står jeg det i Pokémon? Kan du godt lide Pokémon, Jaffa? Det er fordi, at Lana, hun ikke var der den dag, vi tog billede, så vi satte et billede ind af hende. Vi skal lave et nyt billede, hvor Lana er så på, men hun var der nemlig ikke den dag, vi lavede det. Men det er fordi, Prøv at se her, Jaffa, her står der. Tillykke, Jaffa, med de 6 år fra gruppe 2. Og så står der hurra, hurra. Og så er der nogen, jeg ved ikke, om der har lavet de her tegninger. Det er i hvert fald et flag. Hvorfor står der? Hvem har lavet dem her? Det har Sally lavet. Det er ligesom kongen. Så er du kong Jaffa. Nej, det er fordi, det Eller dreng. Pas på med det der lige i skærmen. Hold da. Det vidste jeg. I hammer hovedet ind i skærmen. Det vidste du godt. Og du kender godt ham her. Og jeg tror, det er fordi, jeg var meget på. Ja, du ved rigtig meget om Pokémon. Jeg kender faktisk ikke andre. Jaffa, du er den, jeg kender, der ved mest om Pokémon. Nej, jeg ved også noget. Ja, men det tror jeg også, men Jaffa ved alligevel mere. Han ved rigtig meget. Nej, fordi Han har lært mig, det gør jeg.